Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lige sige for det første, at jeg ser ost ud. Jeg vil tage ost ud, fordi jeg er i det. Jeg har min video ud i så lang tid. Det er fordi, at jeg havde bare tag ude på arbejdet. Nemlig, som jeg alle ved, som jeg har arbejdet ved siden af, nemlig. Og så også fordi, også, at jeg havde brug for en lille bagste, nemlig. Fordi for at ned, fordi jeg var lige ved at fordi jeg har været dastet af de her, siden jeg ikke lavede ind, nemlig. Men nu er jeg ikke så dastet mere, men nu er jeg dog filme, og jeg vil dog også ud for det. Men i dag der er jeg talt om, hvad jeg dog også er dommer om, fordi at, altså min store domme, fordi at, fordi det er noget, jeg har ikke lavet for her, nemlig. Og det synes jeg helt at vide. For eksempel, jeg en af mine store domme, det er at lave min egen tøjmærke. Min egen tøj. Måske en til dag, det er mig at lave merchandise. Og sygesøk og sådan noget. Men det er nok det, man laver. På Sigtbrug, hvilket det kan døre. Og så har jeg også dømmer om, altså jeg har sagt det i en video, jeg kan dømme om at være med i en netværk, nemlig. Men jeg kan ikke sige så meget om det mere. Men det er over ikke, vi kan bære over. Og så, i min dømme er jeg også, at hvad er det nu? Nå ja, det er bare lige at leve af det her, nemlig, på en tidspunkt. Nemlig, det vil være fedt, hvis jeg får nogle spørgsmål og sådan noget. Det er også min ene med dommen, nemlig. Og min dårlige dom er faktisk over dem alle. Det er, det er ikke mig, som er ude og aften. Og så er det at filme det. Nemlig. Og for aften er det dog sige, at jeg er ude af aften på Sigtbrug. Jeg har sagt det på mine opdelte videoer. Det er sammen med min søster og hende kæreste. Nemlig. Ja. Og det tæller jeg mig meget til. Nemlig. Og ja. Og det er min anden med retterdommen. Det er en dag af de her ting, nemlig. Som jeg har aldrig talt også til at tænke mig at lave. Nemlig, over musendag, nemlig. Så vil jeg også gerne lave. Ja, så vil jeg, når jeg laver en bog, nemlig. Men jeg vil ikke, eller du vil sige, at jeg ikke siger så meget om det lige nu, fordi jeg, hvis jeg ser så meget, så ser meget op det, så med det andet om og sådan noget. Så er der nogen, der er for mig, men det er jeg ikke noget af. Men jeg kan ikke sige noget om det nu, men måske laver jeg en bog. Det kan jeg ikke sige noget om. Det er min dårlige, en af mine dårlige domme, nemlig. Og der er min dårlige dom er også det. Ja, at filme noget fisk til jer, nemlig. Og lave noget gummi på min kanal. Nu, jeg vil også lave sextes og alle de her ting, nemlig. Det vil den lave. Ja, det er min jokkedomme, nemlig. Og så har jeg også ærterdommen, men dem der fordeler jeg på en anden video, nemlig. Ja, og jeg vil også sige, også ud for den her nye bitte bagse. Men jeg er sagt tilbage i den. Og jeg håber, at I vil nyde den her video. Og jeg håber også, at I vil bære over med, at jeg har også en bagse og sådan noget. Men nu, der vil jeg syrte dig tilbage. Nu der vil jeg tilbage. Det her, der vil dog sige, det her er en lukbæk, nemlig. Men jeg håber, at I vil tage dog imod den, nemlig. Og jeg håber også, at I får en dejlig dag, nemlig, og en dejlig aften.
Og jeg bare sige jer. Og jeg vil også lige sige jer tusind tak, for I har støttet mig i hjemmen. Jamen, jeg er så dumme med og tager med og beæret. Og du kan også det jer, som har stemmet på mig til Supernova. Det er det der. Ja, jeg vil bare også lige sige, at jeg er glad for, at det her er for, og jeg håber også, at I har det også derude. Det var bare det, jeg vil sige, nemlig, og jeg håber, at I får en god dag. Og en af det draften. Hold op nu. Jeg vil faktisk bare lige sige, at jeg må også bare den tomape, vi kan løse, og så døs på dotten, når jeg døs på dotten, og når jeg der var døgnet nogle topisoner, når jeg laver videoer. Det vil jeg bare lige sige. Så må jeg have dig en dag. Yo! Morgen! Tak fordi I så med, og I må meget have Nardi og Simarbe og det, vi kan have lyst. Og jeg håber også, at I får en af til 2 dage. Hallo, fornye!